tager lige et close-up her. Vi kom lige ind i en stime af folk, så jeg lige kører lidt i forvejen. Jeg skal lige have lokaliseret, hvor de andre er henne. Udover det, så ser vejret sgu lidt truende ud lige på nuværende tidspunkt, men vi håber, det holder tørt. Så jeg kigger lige. Jeg er klar, ja. Okay, altså. Status er lige nu, at vi er på vej hen mod forhåbentlig snart næste hop. Vi kører ikke så stærkt, men at vi har kørt den 55 km cirka. Okay. Så små 5 igen, så er der pause. Ja. Så er der pause? Ja. Jo. Og hvad så, Stine? Du har jo været på løbet før. Hvad kan vi forvente næste pause? Du vil ikke have et bogboller. Okay. Så, vi skal lige op og indhente de tre andre piger. De har lige overhalet mig. Så jagten, den er trådt ind. Og der har vi Og der har vi official vognen. Og Mia kører lige af front. Og spærer for vognen. Man ved aldrig, hvad der er sket. Vi kører på siden af hende. Vi kører 32 timen, og Mia, hun ser ud, som om hun har det hårdt. Hun kan næsten ikke klare presset mere. Og hvad sker der? Vi overhaler! Wow! Og Stine, hun er nede og går. Hvad sker der? Ej, ja, jeg tænkte nej. Tada! Så først skal vi lige høre, om du har fået synet igen, Heidi. Jeg har fået synet igen. Nu kan jeg se det flotte landskab. Men hvad er det? Hvorfor troede folk, at du havde mistet synet? Det var fordi min lårmuskler var øm, så jeg lige fik et lille Og så er du simpelthen blevet Så er jeg blevet stemplet som blind. Sejt. Og så er det, jeg gerne vil vide, hvad Stine hun er i gang med her med bollerne i solen. Nej, der slukkede grillen. Men jeg rister bollerne, så I kan se sådan, at de er lidt banket her. I får lige sådan lidt De skal vendes. De er så dejlige, når de er dejlige nyfristede boller. Det er ikke dårligt. Og hvad med dig, Krøy? Hvor mange boller tror du, du har spist det til? Det er vi nok op på 4 stykker. Og hvor mange bananer? Det er ikke så mange. Der kun du startede med en i morges. Ja, okay, så har nok spist 4 stykker. Det har vi gjort i en tid, der hedder 4 timer og 24 minutter. Har vi været på cyklen, og så har vi selvfølgelig brugt en del tid, hvor vi bare har sluppet af. Nej, den er jo ikke en del tid. Jeg synes simpelthen, vi har været... Vi har været gode. Vi har været flittige. Nej, det har vi. Der er en, der er blevet træt af sin cykel. Ej, og vi har nogle cykler, der bliver afhentet. Det er et skidt syn. Men vi bliver stadig kørende. Det er det tidsrunden. En kadot sande.
time. I'm in taxi.